Denne lydbog er skrevet af Milo og indtalt af Rumle Louis Carl Jensen. Denne lydbog er udgivet af forlaget Carsten. En gang fra længe siden var der en dreng ved navn udtalte han det selv. Men han hed faktisk Romilo. FBI, open up! Der er lige nogen, der banker på. Jeg går lige ned og åbner. Nå, de vil bare gerne lige have den der 700-tommer shotgun, jeg har. Jamen, det fik de fandme ikke, det fucking... Du kommer ikke her igen. Shit! Jeg skal videre med lydhistorien. Han gik så en tur i skoven, og så mødte han en ulv, som bed hovedet af ham ved det mindste bid, og blodet sprækkede over det hele. Kan I høre det for jer? I hører knoglerne brække. Videre i historien. Den ulv, der lige havde spist drengen ved navn, udtalte han det selv, som faktisk hed Romilo. Ulven havde jo lige et hans hoved, og den ulv gik så videre i skoven. Men så kom Siren Head. Dun, dun, dun. Ej, der var en mønt. Se, jeg smutter lige. Ses. Ej, shit. Der er lige nogen, der banker på. Altså, det er også bare åndssvagt, hvor mange der banker på hele tiden. Kan I følge mig? Når man rent faktisk gerne vil fortælle en historie, så skal man faktisk hele tiden ned og åbne døren. Jeg går lige ned og åbner. Ja, kom mig! Ja, så må du stoppe med at banke på den der hele tiden! Jeg kommer nu! Ej, det banker døren op! I skal nok få de penge der! Ja. Men, ja, jeg har fattet. Altså, jeg skal jo tage de penge, mand. Men jeg beholder halvdelen. Okay, bare tag dem lidt. Nå, men videre i historien. Den ulv, den gik jo videre i skoven. Så gik den hjem til sin mor, som var 700 gange større